Vi står heroppe på toppen af Levifjell, og det ligger simpelthen lort og affald alle mulige steder. Så her på vejen tilbage, så prøver vi at lige at samle lidt affald op. Lige se, hvad vi har samlet. Du ser, den holder lige. Jeg får nu posen. Det har vi her. Vi har en del øldåser. Hele øldåser. Og nogle, der er blevet trampet ned. Og nogle, der er gået hele stykker. Der er sådan noget saftevands. Et eller andet. Og afmærkningsplastik. Engangsgrill. Der var noget senapsdåser. Og plastik, indpakning og en hel masse cigaretskodder, men det har vi altså ikke samlet op. Og så er der også det med glasfiber, og så er der også de her øldåser. Det er et eller andet godt gennem den maskine. Så er rigtig noget, der er rinde og stikker. Lidt flamingo og plastikstræb og kaffekopper. Ledninger. Så. Der er lidt af hver. Ja. Bare sådan en lille tur ned fra Torken Vær i Gorte. Bare kilometer. Ja. Det skal være fedt. Er du fat? Ja, så lader du den. Ja.